Hej, jeg hedder Mille Jober. Jeg skal guide dig igennem en kort, men meget effektiv kærlighedshypnose. Læg dig godt, eller sæt dig godt til rette, så du har hovedet støttet, og puder under knæene, måske benene oppe. Det skal bare være sådan, så du kan slappe af. Så tag en dyb indånding, og gør dig parat. Jeg tæller ned fra 7, og på 0. Når du er nået helt ned til 0, så er du i hypnose. 7. Dine øjne er afslappet, og musklerne omkring øjnene slapper af. 6. Din vejrtrækning falder ind i en rolig rytme. 5. Dit hjerte slår roligere, og blodet flyder stille igennem dine år. 4. Din hjernebølger bliver blødere. 3. Din krop er allerede roligere og ustresset. 2. Dit sind åbner op for alle de gode ting, der kommer nu. 1. Du er nu helt afslappet og modtagelig. Og 0. Du skal ikke længere bekymre dig om noget, for jeg tager over herfra. For ligesom med årstiderne, de skifter, så kan du bare lade det sind give slip og slappe af og flyde og svæve og drive og gynge og bukke fra side til side, op og ned. Hvor det nu fører dig hen, er det et godt sted. Du behøver ikke lytte efter mere. Og her i den her verden, hvor tid kan gå hurtigt og langsomt, eller baglæns, og så kan årstiderne komme og gå, ligesom efteråret, hvor at bladene skifter farve fra den mørke grønne til det lidt guldige, hvor de røde, orange, til sidst er det brune, hvor de falder af træerne. Og ned til jorden, hvor det tager sin cyklus og bliver til muld og giver næring til træerne, så de igen kan starte forfra året efter. Efter efterår kommer vinter. Med kulden og frosten og snefnukkene, der stille daler ned fra himlen af. Og de smukke morgener med rimfrost. Og sneen, der ligger og glinser i solen. Og den sætte knirken, som når du træder det allerførste skridt i det helt nyfaldende sne. Og sneen, der smelter, giver vand til jorden, og det bliver forår, hvor farverne begynder på at komme igen. Og den første lille Rantis bare kigger op igennem den første hårde sne, som er ved at smelte nu. Bladene, der springer ud, og de flotteste lysegrønne. Fuglene bygger rede. Naturen springer ud. Lyset kommer igen. Duften af blomster og forår. Solen er tilbage. Med den livgivende varme og D-vitamin. Sommer med sommerferie og dejlige skiftende vejr, hvor man kan sidde indenfor og lytte til regnen, der stille og roligt drypper på vinduet. Og lige så naturligt som årstiderne skiften, lige så naturligt er det for dig i dine sæsoner, i dit liv, at elske og acceptere dig selv. Du er den eneste ene. Blød, følsom, stærk, lækker, powerful, med mod til at eksperimentere og udvide din horisont. Bekæl dit sind med alt det bedste, denne verden har at tilbyde. Indvendig vil du fure din krop med godheder, så dit hjerte og følelser har de bedste og tryggeste levevilkår. Du mærker, at din krop er lækker og dejlig,
Og du kan nu huske, at du har fortjent at blive elsket, lige som du er. Du er perfekt. Du er dejlig. Du er en lækker kvinde indeni og udenpå. Et skønt menneske, der er elsket og accepteret lige præcis som du er. Med alle de gode menneskelige kvaliteter, du rummer. Men også selvom du ikke rører en finger, så er du god nok lige præcis som du er. Bare det, at du er til, er en gave. Og du kan bare sidde der og lade kærligheden flyde igennem dig. Alt og intet, hvad du nu har brug for, er inde i dig eller kommer til dig i en let strøm. Og ligesom forårets skiften med naturens gang, der bare sker uden at man overhovedet behøver sig, gør noget ved det, gør noget for det, kan du mærke, at kærligheden bare strømmer til dig. Du mærker, at din krop er lækker og dejlig. Og kan nu huske, at du har fortjent at blive elsket, ligesom du er. Du er perfekt. Du er dejlig. Du er en lækker kvinde indeni og udenpå. Et skønt menneske, der er elsket og accepteret, lige præcis som du er. Med alle de gode menneskelige kvaliteter, du rummer. Men også selvom du ikke rører en finger, så er du også god nok, lige præcis som du er. Bare det, du er til, er en gave. Så du kan bare sidde der og lade kærligheden flyde igennem dig. Alt er intet. Hvad du har brug for, er inde i dig, eller kommer til dig i en let strøm. Og du behøver sikkert tænke mere over det. Du kan bare give slip og lade det hele flyde. Vide, at lige om lidt, når du vågner, så er du faktisk en kærlighedssvamp, som bare suger alt det gode til sig. Du kan mærke din indre styrke, din indre kærlighed. Du kan mærke, at kærlighed udefra også kommer til dig, som var du en svamp, der bare suger kærlighed til sig. Alt det gode. Og om lidt, når du vågner, så vil du mærke, at alle celler i din krop vibrerer på en helt ny vital måde. Du føler dig forfrisket i krop og sind, og det i hovedet vil føles lettere, som efter en hovedrengøring. Dine tanker er lette og forfriskende positive, og føles som små, blide, lyserøde blomsterblade, der nænsomt daler mod det grønne græs på en forårsdag. Det er sind vil føles lyst og let, og ikke længere tynges af den hårde vej, du har gået igennem livet. Du vil føle dig stærk og i stand til at klare alle de opgaver og udfordringer, der står foran dig på din vej frem. Og du vil have mod og kræfter til at klare de mål, du har sat dig for i livet. Du vil stole på dig selv, elske dig selv, have lysten til at gøre alle de bedste og sundeste ting for dig og din krop. Fordi du ved, at I nu er gode, kærlige venner og det bedste team, der holder sammen. Du vil kunne mærke de gode, nye forandringer i din krop allerede nu. Og det vil blive forstærket, når du om lidt åbner dine øjne. Og endnu stærkere, når du går ud af døren. Og føles endnu vildere for hver trin, du tager ud i verden. Stærk, ren, kærlig, modig, vital, fornyet, forfrisket, positiv, lyst og let. Og et, du åbner dine øjne. To, du kan mærke, hvordan det hele bare strømmer til dig. 3. Du bevæger dine fingre, dine tæer, din krop. Og 4. Du kan begynde på at rejse dig op. Og 5. Du kan mærke de nye tiltag i din krop, som en stærk forandring i din krop. 5, 6, 7. Ud og i gang med dagen. Og god dag til dig. Hej.